Halløj alle sammen. Det her det bliver min allerførste video. Mig og min ven, vi laver nu Cayo Perico heistet. Og det bliver Kosatka, som bliver approach vehicle, og infiltration point, det bliver drainage tunnel. Compound entry, det bliver også drainage tunnel. Escape point, main dock. Og så bliver det nok dag. Og så gør vi det 50-50. Og så starter vi. Og ready. Hvis I har lyst til at se mere fra min kanal, så endelig like og subscribe, og skriv ned i kommentarerne, hvis I vil se nogle andre spil. Jeg kan blandt andet spille Red Dead Redemption 2, både story og online. Jeg kan spille Gears of War, Fortnite, Roblox. Måske nogle små udfordringer. Det her, jeg laver, så I kan se mig, altså real life kamera og sådan noget, så kan jeg også godt gøre det. Og skriv bare endelig ned i kommentarerne, hvis det er noget, jeg for eksempel skal gøre i GTA eller nogle andre spil. Og så skal vi til at starte. Og vi prøver at gøre sådan, at vi ikke bliver opdaget. Okay, next stop, maintenance. Og vi ser også, om vi kan klare Elite Challengen, og hvor hurtigt vi kan klare heistet. Og vi går efter der. Jeg tror, der er en guld herinde, og så lidt andet. 2 guld måske. Så er vi til næste. Det her tager bare lang tid, det er godt så. Og så er vi kommet igennem. Back in the side saddle, huh, Capitan? You know, I think Mr. Rubio is best thing that ever happened to us. And we are worst thing ever happened to him, huh? Like og subscribe, hvis du synes, jeg er sej. Like og subscribe. Og skriv endelig bare ned i kommentarerne med videoidéer og alt sådan noget. Jeg finder du godt at tage ham der. Og I må endelig bare bruge den her rute, som vi bruger i videoen. Jeg blev så lige opdaget det der. Så går du udover. Det gik ikke særlig godt. Vi plejer at klare det meget bedre, men hvis man viser bare et eneste skud, og de når at skyde, så fejler man. Nå, vi quick restarter bare. Og meget gerne lade være med at være negativ ned i kommentarerne. Nå, jeg ser om jeg kan klare det for den her gang. You did not get sucked into a turbine. I knew you'd be fine. Jo, ja. How likely is it I have 2 operations in the same way, huh? Now, we look for the vault. Maybe start in the central building. You're in the area where Mr. Rubio's personal bodyguards operated. These men will know every soldier under their command. No disguise will fool them.
Og ja, vi er lidt... Au. I må undskylde, vi fejler, vi er lidt nervøse. Nej, det er fordi vi er noobs. Vi skulle da ikke... Vi er ikke noobs. Bare sådan ven. Min ven Christian, han er den eneste noob. Ja. Nå. Forsøg nummer 400... Well, judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung-out militiamen. Good. Things are going according to plan, huh? Now, let's see what he has for us in the vault this time. What? Watch out for the Mr. Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They will know every soldier on the island. Them you cannot fool, no matter what you are wearing. Ah. Det har jeg styr på. Mor, det er lidt svært at høre dig. Nå. ¡Rata de mierda! Han har nøgle. Hvis du går nedenunder og får hækket dig ind. Så til højre. Og så pengeskab. 92. Always worth looking in the safe. Og Rubio, han er så irriteret som altid. Jeg har fået hacket ind. Sådan, så har vi fået åbnet herind til. Et øjeblik, så lige vi var opdaget. Vi får lige åbnet herind til først. 3, 2, 1 nu. Værsgo, du var bare ind. Jeg ved ikke, om der var guld derinde. Goddag. Det er det værste, man kan få. Now, how are your nerves? Steady? You will need them to be if you want to get into that bulletproof display case. Steady nerves and a plasma cutter. Det er dejligt nok at drikke den her. Så nede i kommentarerne, hvis I vil kigge ind. The problem with plasma cutters, you are not careful, they overheat. I learned this the hard way. Cutting into undersea pipeline, at least you are above the waterline, yes? I promise, I will not drink this when you get it back to the sub, unless you want to, in which case I will bring the caviar. It looks like they have sealed off the drainage pipe you used to get in here. You will have to find another way out. Kommer du, Christian? Timing is everything. All together now. 3, 2, 1 nu. A new shift of guards just logged in. Careful out there. Jeg kan efter. Ja. Remember, there is always time for some last-minute shopping before takeoff. Okay. Jeg får den ramt.
Vi får åbnet herom. 3, 2, 1. Okay. Men hvis han ikke fejrer der, så bliver han meget. Jo. Det er nemlig bare. Jeg mærker bare den her. Eller de står. That looks expensive. Okay. Så er der en tilbage, som vi kan tage. ¿Felipe le dio las llaves? No. ¿Me las tenía que dar? Lo vi hace poco. Vi kan tage Sí. ham her. Seguro se lo olvidó a ese pendejo. Voy a... 3, 2, 1 nu. Jeg tænker, jeg tager guld, fordi du har allerede fyldt, og hvis han ingenting kan, så skal du bare. Okay. Det er jo nok okay. Jo, det er nok hvidt pulver nede ved main dock. Perfect. Ja. Okay, vi kan godt skynde os, hvor ham der han kommer. Er du slap eller hvad, Christian? Nej. Kom her. Perfect. We are out of the compound, and judging by their radio chatter, they have no idea they've been hit. Den her gang. Now get off that island. Your extraction point is at the main docks on your radar now. Du burde nok faktisk tage den anden vej lidt. Det er altid sjovt at køre hendes venner ned. Vent med at dræbe. The cries of the impotent desperate is beautiful. Vent lige. Jeg kommer lige, og så dræber vi dem. Og du må heller aldrig dræbe nogen, når du er ikke i, så har du ikke stress. Jeg er der næsten. Men jeg er der næsten. Det er ham, der vil gerne. Så tager vi de penge. 3, 2, 1 nu. Jeg nakker det. Kommer død. Ja, og der er lige sådan ham, der kommer med bil, ikke? Der. Okay, bare kom ned i main troppen. Men der, så kommer han igen, så vi kører lige tilbage. Det var det, der kom det dybt, jeg opdagede. Nej, men han opdager ikke noget. Han er blind. Og blind. Og vi kører herind igennem. Well, judging from their comms, it sounds like Mr. Rubio's reaching for his helicopter again. Nå, vi skal huske på, at vi må ikke se det. Den var færdig igen. Passen han kan ikke ud af os. That's the main dock. Can you see a boat you can use? Han er ikke særlig sød. Vi er blevet opfordret. Kom herind. Der er hvidt pulver. Okay,
der bare med at blive til sted, hvor du ikke kan se, hvor jeg er. Just like last time. Og du lige deroppe omkring. Så det er faktisk dig, der burde. Ja. Sådan så jeg fik kasse. Og burde komme på. Skal vi bare flygte? Ja. Det er op på de top quick starter. Okay, jeg var derovre. Mobilize along the coast. Ja. Svøm ud i vandet. Og så skal vi ved med. Okay, vi klarer det lige godt, så vi kan åbne på. Eller bare sådan her. Det går nok. Nu kommer vi fra vandet. Video. Vi kommer nok til at tjene cirka 600.000 hver. Jeg har bare været 1,2 millioner deri. Ja, 600.000 hver. Okay. Tak fordi I så med i den her video, og vi ses i den næste. Ja, ses.